Jamen altså, en Kinect er jo det her kamera, som man kan få til Xbox, som ligesom kan se dybdedata, som kan tracke en person. Det har vi så fået ombygget, så vi kan bruge det i vores storskærmssystem, sådan så at det kan følge en mand på scenen. Så det vil sige, når en mand går frem og tilbage på scenen, så vil grafikker kunne følge ham med rundt på scenen. Derudover kan man bruge det til at stå og lave en interaktiv præsentation. Man kan for eksempel ved hjælp af swipe et billede ind på lærredet. Man kan skalere det, stå og rotere det lidt, skalere ned igen og swipe videre til næste billede. Du kan styre en afstemning ud i salen, hvis du lige vil vurdere, hvad publikummet egentlig mener. Er de for eller imod det her, du står og snakker om? Så kan du bede folk om at række hånden op i salen og med din hænder sige, at vi har ca. 80% for og 20% imod. Du kan stå og styre figurer, molekyler, en pumpe, den genstand, du nu står og forklarer noget om på scenen. Du kan skille den ad, zoome ind, rotere lidt i den, skifte til næste genstand og ligesom vise publikum, hvad er det for præcis, du står og snakker om nu her. Presenteren på scenen kan interagere direkte med publikum, og publikum kan se, at manden på scenen har fuldstændig fat i den her grafik, i den her model eller den her teknologi, som han skal formidle ud til sit publikum. Det er klart noget, som teknologivirksomheder eller medicinalvirksomheder eller virksomheder, som skal forklare en meget kompleks proces, vil kunne benytte sig af. Når vi laver de her præsentationer med en Kinect, så har vi en dedikeret operatør, som sidder og holder øje med, at de bevægelser, der sker på scenen, også bliver reflekteret korrekt i den grafik, som er på skærmen. Er der noget, som ikke bliver opfattet, så er han klar til at tage over og kan kontrollere præsentationen 100% manuelt. Vi har lavet et interface til det her system, så operatøren ude i kontrolrummet kan sidde og styre præcis, hvad er det presenteren han må interagere med nu her. Er det kun hans position på scenen, eller er det hans hånd, er det hans en zoom, en swipe bevægelse? Hvad er det presenteren skal stå og kunne gøre nu her? Og det medvirker til, at det er nogle simple kommandoer, som bliver sendt igennem systemet, og vi hele tiden ved, hvad er det, der måske op på skærmen. Og på den måde er man sikker på, at der ikke opstår nogen fejl undervejs.